nu. Der er ingen, der ved det. Sommeren 93, han sidder på en cykel og lige har købt af en nabo. Den er ikke grøn, den er mere mindgrøn, han har lige købt den, og den har 6 gear. Det er 6 gear, han sidder på den og kører ud af vejen, og kan mærke på, at man kan køre hurtigt, når han sidder på den og tænker, hvad det, han skal nå sammen med den cykel. Sommeren 93. Det er omkring 21 grader, da han slår rundt i svinget og drejer ned ad Vildervejen. Han kan se alle de huse, han har set så mange gange før. Han kan fornemme, at han har set dem, men det er en helt ny fornemmelse, han har, når han kører der. Aldrig har bevæget sig så hurtigt, det kan fortere før. Han kan mærke, hvordan kæden er velsporet, og han kan høre, hvordan hjulene bare helt stille giver sig, når de glider hen over asfalten. Om 11 år. Om 11 år og 2 måneder vil han være færdig som bankassistent, så han vil åbne sin første filial sted nede på hovedgaden. Det ved han ikke i det øjeblik. Det øjeblik, der har han en avisro, der er der ved at spare op til en mountainbike med 21 udvendige gear, han kan køre op og bjerge af. Velvidende af, der ikke er så mange bjerge i Danmark, men han drømmer om det. 11 måneder og 3 måneder senere bliver han bankassistent, så han åbner døren i første øjeblik til første butik. Han har ikke bare sørget for at have penge, folk kan hente. Han har også lavet den helt rigtige baggrundsmusik i baggrunden. Han har absolut bank 1 og absolut bank 2 kørende. Og han har lavet et rum, hvor alle pengene ligger i, og når der er lukket, når han sætter folk hjem, så kører han ind i rummet. Han elsker duften af nye penge. Han hedder lugten af gamle penge. Men nye penge, det er lige ham. I bilen, når han kører den, for nu har han bil, der har han købt en spray, så bilen altid lugter af 1 ny bil og 2 penge. Han er pjattet med det. Han køber de små dåser hentet i Tyskland, og han kan godt mærke, at det er D-mark, det lugter af, men det er nogenlunde det samme. Han har fået en idé om, at når han først begynder på det, så vil han måske lave duften af danske kontanter. De dufter anderledes, for der var kover tror, den syr pindene i. Han kan mærke, at de der bronze-aluminiumsmønter lugter anderledes, end de gør derude. Han kunne aldrig finde på at sige ja til euroen. Den lugter anderledes. Det er ikke den samme mængde af penge, man kan have i rummet, han har designet. Det er aldrig de samme mennesker, der vil have de euro. Han har nok ikke danske kontanter, de kan noget andet. Dog savner han stadig pengesedler, og der er for få af dem. Han synes, at han var knægt, at man kunne handle ind med 5'er, 10'er og 20'er af sædler, at der var mulighed for at give flere drikkepenge. Og han er sikker på, at hvis der var flere mønter, eller snud og røvde, siger, hvis der var flere sædler end mønter, så ville der være mindre finanskrise. Der er ingen, der giver drikkepenge, fordi mønterne glider, og sædlerne er cool, og han savner dem. Han savner dem i det øjeblik. Og da han står derhjemme i sin kælder, og står der og shaker drinks, tror man, men det er faktisk en cocktail af dufte. Designen af den gamle tyve med H.C. Andersen på, står han og laver nu. Han husker alle de gamle sædler fra 2030-versionen. Han kan huske, hvordan det så ud. Han kan huske formatet, han kan huske firebenet. Og han kan huske gråsporen. Og han kan huske hele den serie. Det var fed, tænker han. Det var den grim, tænker han. Han er ikke så vild med bruger. Han kan slet ikke bruge det der skravl der på den anden side. Kar, eller hvad fanden det er. Noget med ler, det interesserer ham ikke. Han synes, det er mærkeligt, at pengene er designet med broer på, da det viser, hvordan man forlader landet og ikke bliver i landet. Det undrer ham. Han husker det dengang, da det var fugle og dyr, der var mere hyggelige. Eller kendte mennesker. Karen Blixen husker han stadig. Han havde en svaghed på Karen Blixen. Hun var godt nok i Afrika en del år, men han holdt stadig af hende. Hun var dansk, ligesom solskin og leverpostej, tænker han. Og når han står i kælderen derhjemme og laver den her cocktail af danske kontanter, så er det den serie, han har i hovedet, når han laver den. Man kan næsten dufte, når man sprayer den ud i banken, eller i bilen, eller hvor det er, så dufter den af den gamle sædel. Og nu står han der med sin egen bankfilial og har lige åbnet den, og folk vælter ind og siger, har du nogen af de der penge? Og han siger, ja, vi har så mange, at I bare kan komme og hente dem, bare I er medlem af banken. Og folk får bankkontorer, de får hævekort, og de får det hele, og de glider ind og ud af døren, og det er ikke bare en normal dør. Det er sådan en dør, der langsomt giver sig. Og hver gang den åbner sig, så er det ligesom, den signalerer. Herinde er der kontanter, mine damer og herrer. Herinde er der rigtig mange penge. Og I kan bare komme ind og hente, hvis I er medlem af banken.